Hvad har superstjernen Ida Kåre med dit kommende fritidsjob at gøre? Og hvad laver hun dog hjemme hos Talha fra Roskilde? Det er helt enkelt, for når Ida Kåre om få sekunder træder op på scenen for at fyre den af foran 30.000 mennesker, så har det ikke kommet let til hende. Det har været hårdt arbejde hele vejen. Altså i mit job som sangerinde, så er det helt vildt vigtigt, at jeg er disciplineret, og at jeg er seriøs, og jeg er overbevist, og jeg tager ansvar, når jeg arbejder. Der er ikke nogen, der gider at arbejde sammen med en, de ikke kan regne med. Det samme gælder for skuespiller Said Shoyeste. Målrettet imponerede han alle til sin audition på Anna Pihl og fik rollen foran alle de etablerede navne. Siden så vi ham også i Vild med Dans, men hvorfor løber han så rundt på strøget med Cecilie fra Faxe? Undskyld, må jeg spørge jer om noget? Det er helt okay, folk siger nej. Du skal bare blive ved. Keep going. Du skal ikke tage et nej for et nej. Husk det. Ida Kåre har vel været musiker hele sit liv. Som blot 11-årig vandt hun MGP på Danmarks Radio, og siden har hun ikke set sig tilbage. Hun er i dag en internationalt anerkendt, platinsælgende kunstner, som optræder i hele verden. Men stjernestøv, fritidsjobs og praktikpladser hænger faktisk mere sammen, end du tror. For de samme principper, som har gjort Ida og Said til stjerner, kan bruges i jagten på det helt rigtige job eller praktikpladsen, du altid har drømt om. Det ved både 15-årige Talha og 18-årige Cecilie. De har begge to svært ved at få styr på henholdsvis fritidsjobs og praktikpladser. Okay, pligtopfyldende. Er det ikke sådan noget spejder noget, hvor man passer gamle damer over vejen? Prøv at sige det. Hvordan er det nu med dig og praktikplads? Jamen, jeg har ikke fået svar på min ansøgning endnu. Det er super stressende. I løbet af de næste 8 film vil Ida og Said stille Talha og Cecilie en række hæsblæsende og grænseoverskridende opgaver. I dag der skal du prøve at finde min far. Seriøst? Som udfordrer de to, men også forbereder dem på at gribe job og praktikansøgning an på en helt ny måde. Helt sikkert. Så rigtig, rigtig meget held og lykke. Se med og få en håndfuld tips og tricks, som vil overraske og inspirere dig til at smide de hæmninger og komme ind i kampen. Der er stadig meget at gøre, du må komme ind i kampen.